Jeg er dronning Tyra og gift med Gorm gamle. Jeg skriger højt, når min mand vil mig befamle. Finder mit navn på runesten i Jylland, mens min mand er mere kendt som en skræmmende buskmand. Jeg bliver omtalt som Danmarks pryd, mens de husker min mand på hans næselyd. De skriftlige kilder beretter om os, at vi er selvstændige kvinder, der giver det los. Vi er født i Danmark i vikingens tid. Se på vores bedrifter, vores flid. Hvor min mand er min bitch, han hakker mig fisk. Hvis han siger imod, kan jeg smage sit blod. Og hvis ægteskabet det ikke holder, kommer jeg og massakrerer dine boller. Vi kan se ud fra vikingers begravelseskik, at deres jordfæstestøj ikke var fra de skambutik. Deres klæder, de var smukke sammen, gravgøster til. Og vikingekvinde, vi nu berette vil. I kvindegrave fandtes små blanke skrin. Således var livet for de vikingesvin. I 900-tallet havde kvinder egen gravskib. Vi blev ikke flamberet med en brændende tændstik. For min mand er min bitch, han hakker mig fisk. Hvis han siger mig imod, kan han smage sit blod. Og hvis ægteskabet det ikke holder, kommer jeg og massakrerer dine boller. Vikingetogter var ikke kun for mænd. De var fuld af kvinder med børn i spænd. Under disse angreb opholdt de sig sikkert, og man kan jo sige, det var ganske lækkert. Vi ser i de frankiske årbøger fra Sanden, at de pågreb kvinder og solgte dem til Atlanten. Der blev fundet kjoler rundt i Europa, og vikingemænd var ingen Casanova. For min mand er min bitch, han hakker mig fisk. Og hvis han siger mig imod, kan han smage sit blod. Og hvis ægteskabet det ikke holder, kommer jeg og massakrerer dine boller. Så hvis du troede vi var kvinder, der var undertrykt, det kan vi sige til dig, det var bare et rygte. Så hvis du troede vi var, hvis du troede vi var kvinder, hvis du troede vi var, hvis du troede vi var kvinder, kan vi sige til dig, vi har boller. Nu. Og lad den brænde. Det kan den ikke. Vi skal bare have den lille. Au! We make fire! We are men! We make fire!